Hallo, det er Charlie. Hvad så der, ja? Ja, vi chiller bare. Du er med i Day to Day lige nu faktisk, vi optager det. Første episode. Første episode af Day to Day. Ja. Ved folk, hvem jeg er, eller skal jeg introducere mig selv, eller hvad? Ja, jeg tror allerede folk godt ved, hvem du er. Ja, okay, helt sikkert. Okay, now lady. Hvad er planen i dag? Hvad skal der ske? Hvor er vi på vej hen? Today, jeg tabte den, man. Lige nu, vi skal gå til the island. We go to the island, get some sticky to the smoky dough. Smoky dough. And after the island, we go home. We go home rolls mixed with you enjoy. And some lamli na spaghetti na lasagna na penne na blowjob na moya na joint. Og så skal vi, så når vi har siddet og røget lidt, jeg skal ryge nogle Fans Light og spise en spaghetti, så kører vi ud. Så gør jeg lige mit tøj klar. Og så går vi ud og kigger, om vi kan gøre lave nogle shows. Vi har stativ bagved her og det hele. Der er stativ om bag, og så kan vi gå og finde... Var det godt? You can do it too. Snap your fingers in the air and shake your micros too. Now you can lean with it and you can drop with it. You can switch to the other leg and you can stop with it. Now get it, now get it, now get it. Check swag. Han kan ikke tåle at ryge, han er virkelig lang, han er det vildt. Vil tåle det jo? Du ikke? Hvad skrev du? Så er det der manglede. Jeg er ikke Hallo? You missed the spot. Men de har altså ikke stadig noget skrevet. Hvad skriver han? Jeg har sikkert skrevet til dig. Sig lige til ham der fucking Charlie Osler. Han skal tage sin telefon og svare på mine beskeder. Ellers så skal jeg have det nye nummer. Så skylder jeg for det her gode aftaler i det med skoler. Hvad så er det, Julia? Hvad? Det er bare det, han siger, man. Hvem? Lisha. Hvad? Lisha. Se det fra min side, ellers skrive. Rygen din og min øjne, og jeg spørger det med grine. Hallo, Maja. Kald mig Mr. Hvordan jeg kommer herned, jeg ved ikke, hvordan fuck jeg kommer op igen. Jeg prøver at sige, at der er sådan noget, når man er high. Eller jeg er ikke high, jeg bare lige stået ud og se, it's early in the morning. It's early morning. Hvordan har du det til dit første show med Pinay Boy? Du mener Pinay Boy? Jeg er skide i mine bukser. Jeg skulle faktisk skide før, men... Fik du ikke skidt eller hvad? Det er fandme ikke skidt. Og jeg skider aldrig. Jeg skider ikke piger. Piger? Jeg skider ikke. Men nej, jeg har det fint. Altså, vi skal bare... Er det en Unite-følelse i maven, du har, eller er det en Pinay Boy-følelse i maven? Helt ny følelse, ikke rørt emne, det er still virgin, jeg skal ud og... Killer, så mange sexy ladies tjekker til your mind om lidt stiller. Og afskaffe min jomfruelighed, jeg skal miste min møde om jeg som Pinay Boy, Unite Boy, eller Glenn Boy. Når jeg ser skanky, ser en land. Skanky, skanky. Når jeg siger skanky, ser en land.